Anne-Sophie eller sådan et andet? Sofie. Sofie. Så prøver vi det. Nu lige komme op i den her ende her. Hold da kæft, som den stiger. Ja, det er fint med dig, Lus. Det er fint. Kommer lige rundt på rollen her. Så ja. Hvis du nu kan lægge den lidt dybere, når du ligger og galopperer på den, så den ikke gør lidt det der. Den har egentlig en god galop, men det bliver sådan lidt stivbenet, når den render og trækker så meget op i nakken. Sådan der, ja. Og der er ikke noget problem i, eller rettere, det er næsten et problem, hvis du ikke rider den noget ned, når du ligger og træner, i forhold til, når du skal ride konkurrence. Der kommer mange til at blive ved med at stå lidt stille i ryggen, heste, hvis de skal stå i den der flotte holdning hele tiden. Så bøjer den lidt mere til indvendig side her. Rundt den lidt mere. Sådan der, ja. Så du har en hest, der skiftevis på højre og venstre volde arbejder i indvendig side. Får den ordentligt smidig, ordentligt igen. Måske du rider lidt hver sade, men det gør du allerede, og det skal ikke være mere end det der. Bare læg den lidt længere ned, og så klemmer du den lidt sådan hen, så den kommer til at suge på tøjlen. Den kan godt ligne sådan en, der sådan ligesom ikke rigtig vil tage ved. Og det er derfor, jeg vil have, at du lægger den lidt længere ned, og så må du godt ride lidt mere op i tempo. For at få den til at springe ordentligt igen og hen til hånden. Sådan ja. Det skal gerne være sådan, så at den begynder at rykke lidt i snorene, så ikke du hele tiden skal sidde og holde eller trække tilbage for at få noget forbindelse derude. Sådan der, ja. Det er allerede bedre nu. Du må gerne lægge den lidt dybere ned endnu. Og det er jo ikke et spørgsmål, om den skal gå og hænge med halsen ned i jorden, men den skal være vendt ordentligt igennem, så du kan komme til at påvirke den. Sådan der, ja. Så hold fat i tøjlen, især indertøjlen. Lige hold lidt fat, så du får den trykket ordentligt igennem, så den kommer til at give sig. Det bliver ligesom sådan en harmonika, du kan ride lidt ud, og du kan ride ind igen og frem og tilbage. Altså det er jo sådan noget grundlæggende noget, som det er, ja, for at man kan få de der bytte til at komme til at fungere ordentligt. Så må man have sådan noget på plads, men så bliver det for ustabilt. Både dens accept af at tage hjælpen kan være sådan lidt pirlig. Specielt sådan en hopper, ikke også? Og også kvaliteten i det, den gør. Sofie, vi tager den lige op igen en trav og skifter volden. Ser lige højre galoppen. Sådan ja. Kom, hold og skubber lidt på den og får lidt båden i pedalen der. Sådan ja. Og igen lægger du den lidt længere ned her, eller har den lidt mere horn i halsen. Jeg synes simpelthen, den er lidt... okay. Den hælder form sig til højre, kan jeg se. Ja. Ja. Nej, men det, jeg synes, den grundlæggende er, jeg kan rigtig godt lide den. Jeg synes, der er en fin overlinje på den, og kvalitet i den små at gå på. Men den går ikke helt nok til snorene. Altså, den skal simpelthen tage noget mere fat derude, altså have lyst til at suge på bidet. Der er du nødt til at klemme lidt mere på her, sådan den her. Og det er jo hele tiden sådan noget, man må... Altså, hver dag, så må man ride tempo og form afhængig af, hvornår på ridetiden man er der. Og det vil sige, at i starten, der rider du lidt godt til her. Specielt i galoppen. Virkelig tryk på den, så du kan få den til at give ordentligt efter, og den ligger så stabilt i hånden. Og så efterhånden kan du begynde at ride kortere. Fordi hvis man korter for tydeligt, når man har sådan en hest med en stor galop, så bliver det sådan, netop sådan noget der, hvor de ikke vil tage ved bidet, og de bliver lidt stivbene i galoppen. Så det er sådan vigtigt, at du... Altså det er jo ikke bare i dag, det er noget, du skal tage med dig hjem, ikke også? Det er, du får den trykket ordentligt igen. Sådan der, ja. I det øjeblik, du skal ride hen til et chancement, hvis ikke den suger på tøjlen, det er altså svært lige at tage en halv parade på den kommende udvendig, så hvis ikke der er noget at støtte op på, ikke også? Så derfor så skal det altså være lavet. Ja. Sådan, ja. Det her synes jeg, du begynder at komme derhen af, hvor det er bedre i galoppen, ja. Tryk den lidt igen. Sådan, ja. Det er jo vigtigt, at altså, vi snakker jo ikke om en hård hånd, men vi snakker alligevel om en hånd, der skal stå lidt imod, så den ligesom vender sig til. Der skal være noget, den kan gå hen til. Hvis en hest den ikke har noget at gå hen til, ja, så kan du ikke lave samling på den. Sådan der, ja. Godt. Nu skal du se her. Nu tager vi lige op i trav. Ser lige nogle runder i trav her. Det er jo ikke... Måske traven, vi skal... Det er jo mere det der med byttene, vi skal prøve, at vi kan nå at kigge lidt på. Hvis du nu lige prøver at lave, du ved, lidt værsæder og så travers. Og sådan værsæder på volden, så volde tilbage. Ikke over fra hjørnet, men cirka fra midten, og så bare travers tilbage, ikke også? Sådan her. Ja, det er nemlig rigtigt. Du er godt klar over, at der skal lige puffes lidt til den, så den finder vej. Så prøv lige at ride værsæde igen. Hold den lidt bedre igennem, hold lidt mere bøjet ind, lidt dybere. Runde lidt mere.
Det her det er jo ikke et spørgsmål om at lave en perfekt versade, det er et spørgsmål om at lave noget træning, der gør, at hesten den kommer ordentligt igennem. Og den bliver, kan man sige, funktionel og håndterbar. Og når den er det, så kan man ligesom smukkesere sådan en versade lidt. Men det vigtigste er, at du er effektiv endnu. Tak, tak. Sådan her, sådan her, sådan her. Trykke på. Indvendig skænk, trykke på, trykke på. Det var godt. Der får du fint fat. Revers. Sådan en lang travers, så du ikke skubber den for meget til siden. Så, kom. Ja, altså, det er jo helt tydeligt, at den kan jo de her ting. Det er mere svært at finde noget kvalitet i det, og noget stabilitet. Vær sad igen. Go. Sådan. Bare læg lidt dybt og rundt og lidt ned til venstre. Kom on, ja. Sådan, og det undrer mig ikke, at den her den er den bedste, fordi den lidt stive side, den får du ligesom indvendigt. Og når man skal til at lave værsade, det er simpelthen dejligt, så kører de godt der. Come on. Sådan der. Bare læg den lidt godt dybt ned, og så får du ikke reddet for meget til siden. Hallo, længere frem her. Sådan der, ja. Men så kan du ikke lave det. Sådan, ja. Det er igen noget, det skal tænke på, når du træner travers. Lav dem lange, så hesten kommer til at gå frem til hånden. Fordi det er netop det, du har problem med. Så ryger den alt for meget til siden, så begynder den selv at gå til siden, ikke også? Sådan, ja. Tak. Sådan. Kommer travers igen. Sådan, ja. Så havner du bare helt langt herfremme. Bare herfremme, så dybt ned. Sådan. Og du skal ikke tage det så tungt, at den tripper lidt, når den laver de traverser. Det kommer bagefter. Den skal arbejdes dybt ned og bøje ordentligt og være ordentligt fremme. Og når den kan det stabilt nok, så kan den gå med den store spændstighed også. Men det er igen sådan noget, man skal passe på, at man ikke vil ride slutproduktet fra starten. Det kan man ikke. Sådan ja. Travers igen. Så bare langt frem er her. Så ned med snuden på den. Langt og dybere. Ned med den. Sådan. Så begynder det at virke. Sådan ja. Godt. Godt. Ja.